Jamen klokken den er 11.30 nu. Og vi sidder lige og laver lidt samfundsfag, vi skal ud og surf. Og det bliver pisse fedt. Get us whoopers! Get stoked! Klokken godt. Yeah! Så klar! Get stoked! Glæder du dig? Ja, for helvede. Ja. Slæk så stille. Hvorfor har jeg allerede fri? Fordi der er fucking gode billeder, så vi får fri fra skolen. Kan man bare det? Ja. Hvorfor? Hvordan det? Hvad med jeres lærere? De er søde mod os. That's life of HF Cold Hawaii. Ja, skønt. Det er helt andet. Velkommen til alle sammen. For mig så er det her helt klassisk en tur sydpå. Har alle madpakker med? Ja. Tænk det nok. Vi holder ind ved Netto, og så kan vi proviantere, og så kører vi. Og jeg er tilbage på broen med 4-tal. Vi er kommet til Akker. De andre de er hoppet ud til den store mole for at kigge, om der er bølger ude bagved. Er det koldt? Det er meget koldt. Vinden den bider godt i kinderne. Hvad siger I til det? Ja, fuck det godt. Men klokken er lidt over 6. Vi står lige og fodrer nogle hotter. Giver den gas på noget hjernedød skæg. Og så står den ellers på hygge til aftenskole senere.